Hej og velkommen til denne her video. I går der dimitterede jeg fra CBH Business Multimedia Design uddannelsen. Og til det der var jeg først op sammen med min mor og lillebror på skolen i Lyngby til dimension, hvor jeg fik diplom, viser jeg om lidt. Og så efter, det var fra kl. 14 til 15.30, og så fra kl. 17.30, så er jeg inviteret en masse gæster. I denne her video har jeg tænkt mig at vise, hvad for nogle dimensionsgaver jeg fik af de forskellige gæster. Og i dag, der skal jeg også lige have dækket bord, så det viser jeg også. Fordi der kommer 8. Det var nogen, der ikke kunne komme i går. Så se med på denne her video. Nå jo. Og se med. Til slut, der vil komme en lille billedserie af billeder fra i går. Og hvis du ikke har gjort det nu, og du er ny på kanalen, så husk at abonnere og trykke på klokken. Det vil gøre mig super glad, og får mig kun lyst til at lave endnu flere videoer til jer. Husk også at give denne video like og skrive en kommentar om, hvad du synes. Lad os komme til gaverne. Jeg fik et Quint gavekort på, 500 kroner til tøjbutikken Quint. Og så et kort til. Så fik jeg sådan en ritual shampoo-art, der skummer op, man kan bruge, når man har været i bad. Den ser sådan her ud. Yes, den skulle dufte godt. Så fik jeg lige to kuldshaker. Ser sådan her ud. Her så er mit diplom. Yes. Der var endnu et kort. Og så fik jeg et gavekort til Hilo Shopping på 300. Et andet gavekort på Hilo Shopping til 150, og et sidste gavekort på Hilo Shopping på 400. Yes, der var der en med lidt meget i. Så fik jeg sådan en her, en gavepose. Der var det ene Hilo gavekort, der er også i. Hilo gavekort, der er nøft. Også i det på 400. 10 for karakteren, 10. Yes. Der fik jeg en billedramme. Det var meningen, den skulle være til uddannelsesbeviset eller diplomet, men der var lige nogle få centimeter for lille eller for stor, alt efter hvad man, ja. Så ærgerligt, men den kan man bruge til noget andet. Og til sidst fik jeg en rød og en blå. Den blå kender jeg, den røde har vi ikke smagt. Så den skal der også prøves en taste test på et tidspunkt, hvordan den røde smager. Jeg har hørt, nogen kan ikke lide den. Eller faktisk ret mange kan ikke lide den. Og der er også nogen, der godt kan lide den. Så vi må se, kan jeg lide den. Nogle siger, den smager af sådan en marcipan. Vi får se. Og sidste gave, så fik jeg, det er ikke kommet nu, men et billede af det. Et nyt spisebord, Fritz Hansen spisebord. Ser sådan. Men nu tænker jeg, at vi går i gang med at dække bordet op til 8 personer. Så se med. Yes.
Så har du fået lidt kniv på stik og tallerkener. Så vender tilbage lige om lidt. Vi skal selvfølgelig også lige have de store små skeer på bordet, så det gør vi lige hurtigt. Sådan. Så. Så er vi her på dækket. Nu kan I komme tæt på og se, hvordan det ser ud. Så bliver bordet dækket. Se med her, hvordan det blev. Så kan I se her. Vi bliver 8 i dag. Der er kommet et drikkeglas, lympeglas på og en lille vinglas. Plus tallerkener. Ja. Og så lidt skeer og gafler nu. Så det ser sådan her ud. Men det tror jeg faktisk var alt for den her video. Husk at give den her video et like, skriv en kommentar om, hvad du synes, og hvis du er ny, så husk at abonnere og trykke på klokken. Det hele hjælper og får mig kun endnu mere lyst til at lave flere videoer til jer. Så tusind tak, fordi I så med. Videoen er ikke helt slut. Efter jeg har rundet af her, så kommer der lige en lille billedserie af, af billeder fra dagen i går. Både ude fra Lyngby, men også fra festen her i går. Så tusind tak, fordi I så med. Se lige med her på billederne, der kommer nu. Hej hej. I always knew this day would come. We'd be standing one by one with our future in our